Kommer torsdagens vlog fra den sidste uge her på efterskole. I dag, der er det den allerbedste dag i hele verden, fordi vi starter ud med, at vi skal have noget festival eller noget på boldbanen herude, som er fra klokken her fra klokken 10 til klokken 12. Klokken er sådan 2 minutter over 10 nu. Og så her i aften, der har vi simpelthen gala, så det bliver bare mega, mega fedt, og vi skal ligesom gøre os klar og få vores kjoler på, og så filmer jeg selvfølgelig hele gala-aften og så videre. Og så filmer jeg også, at vi gør os klar, men det kommer i en anden video, som nok kommer op efter den her video. Vi vil nu åbne festivalen. Vi erklærer nu festivalen for åben. Kan det matcher det? Nå. Ej, nu så har du allerede et din. Ja. Nå. Er den god eller hvad? Ja, den er lidt klistret. Så er der sgu popcorn. Navn, mit navn er Ruben, og vi skal lige finde, vi giver vores pedel en gave nu. Nej, mand, hvor I vil. Det er din. Hvad skal du have til? Du har haft med til fodbold, jo. Nu kan du spille i den nu. Ja, det er mand, hvor I vil. Tak. Men vi har jo sådan noget her sommerfestival. Tingeling herude på plænen. Vi kan lige sige hej til nogle søde mennesker her. Goddag, Emma, alle. Hej. Hvad synes du om sommerfestivalen indtil videre? Så hyggeligt. Ja. Jeg er blevet rar her. Hej, Lange Schaefer. Hallo. YouTube-kanal. Jeg sidder stadigvæk med på sangen. Du er ikke færdig, Jonas. Fedt, at vi lige lærker igen. Okay, vi har lige fået en candy for os mere, været inde og skifte sko, for vi skal spille fodboldkamp mod lærerne. Klokken er lige nu 1:05, og vi er blevet færdige med festival, og vi har spist frokost og det hele, og nu der har vi fået besked på, at vi skal pakke vores værelse ned. Så det er lidt sørgeligt, fordi at vi har kun en hel dag i morgen, altså fredag, og så skal vi hjem lørdag. Så derfor der skal vi se og pakke det hele ned, eller i hvert fald så meget som muligt. Jeg har lavet en negle, som Liselotte skal lave på mig til gala. Okay, jeg har fået lavet min negle færdig nu, og nu skal vi til at gøre os klar til gala. Christine er allerede i gang. Jeg laver i hvert fald en godt klar med mig til gala, så kan I komme til at se, hvordan I kommer til at se ud. Så ja. Okay, nu har jeg gjort mig klar med krøller og makeup og negle simpelthen. Nu vi får vores kjoler på. Men klokken er lige nu 16:32, og drengene skulle vist komme mellem klokken 4:30, 5 stykker. Så kommer de og banker på, og så siger de, om de vil være gallerpartner med, og så får vi en rose. Ah, queens, man. Okay, vi har lavet en TikTok sådan transition med fra sådan før og så efter, og det skal vi lige selv have færdigt nu. Nå, nu.
faktisk er, at drenge de kommer med roser nu. Det er mega, mega spændende, hvad vi får. Så. Nej, det er ingen af herinde. Nej, hvad skal jeg gøre? Hvad skal jeg gøre? Okay, vi er blevet hentet mig. Agnes, vi har fået den samme. Hallo. Det er altså ret fedt. Kivetøj for en fin rose her, det hele. Ja, det er sådan, jamen det er faktisk blevet fælles friends. Så vi får også. Nå. Ej, hvor gør det, det er så okay. Vi er til gala nu. Nu vi forsigtigt ind, og så håber det. Så er det godt. Så er det godt. Så er det godt. Så er det godt. Det er Lærke, Magnus og Johannes. Men vi har også sagt velkommen til ny 4. Og så har vi været hjemme hos Annemette en gang selvfølgelig. Det er specielt for mig, og jeg er virkelig glad for, at det lige præcis den her kontaktgruppe, jeg kom i. For jeg føler virkelig, at hver især, at jeg har givet mig et eller andet, eller lært mig noget nyt, eller været et eller andet sådan person for mig, fordi det er jeg bare mega glad for. Jeg har nogle minder med jer alle sammen, det er jeg virkelig glad for. Cute. Ja. Jeg har været så glad for, at vi har og havde fundet hinanden så hurtigt, og vi bare har kunne snakke om alt mellem himmel og jord. Hvis jeg skal være ærlig, så kunne jeg ikke have ønsket mig en bedre kontaktgruppe end jer. I har fandme været der hele tiden, men bedst af alt, så har I virkelig fået mig til at grine. Samuel, der bare altid har et smil på den dag, og Lærke, der altid griner. Jeg er virkelig til at savne jer og jeres gode humør hver dag. Vi ses snart på TG8. Den er 20 minutter over 8, og det er min partner Lasse, som jeg skal danse langs hjem med nu. Nu er vi ved at tage billeder. Jeg tager billedet. Ej, hvor er I søde. Altså, det er så besværligt, de kommer sådan lige på alle. Hej, ej, vi har lige fået taget med Mia. Skal vi også få taget? Så, alle får taget billeder. Ja, vi tager billeder. Det er min kamera, Ulle, den er fyldt. Vi glæder os. Det er nu blevet 12, og det betyder simpelthen, at gala-aften er done, og vi er kommet over på vores gange, og nu skal vi til at have vores makeup af og få vores kjoler af og så videre, og så skal vi op i morgen til den sidste hele dag på efterskolen. Det er så sørgeligt, men ja, det har i hvert fald været en mega dejlig dag i dag, og jeg vil egentlig bare fjerne min makeup og lægge mig i min seng og kigge alle de dejlige gala-billeder igennem, som I har set. Men i hvert fald, så må I bare have det rigtig godt, til vi ses i morgen til den næste vlog.